I den her video vil jeg vise dig noget omkring en helt traditionel kapitalværdi beregning. Vi kan se, at der er nogle værdier heroppe. Maskinens anskaffelsespris, hvad det koster at købe den. Der er noget hjemtagelse, og der er noget installation og indkøring. Alle tre beløb er med i investeringssummen. Altså det, der skal til for, før at investeringen, det vil sige maskinen, egentlig begynder sin første produktion. Der er nogle årlige vedligeholdelsesomkostninger, der er en levetid, der er en negativ skrabværdi, det vil sige, at virksomheden skal bruge kapital på at slippe af med maskinen efter en levetid. Der er et årligt dækningsbidrag og en kalkulationsrente. Lad os lige se på det årlige dækningsbidrag. Det kan indikere, hvilken investeringsårsag, der er tale om. Der er altså et dækningsbidrag, og det vil i så fald være enten tale om en udskiftningsinvestering eller en ekspansionsinvestering. Det er lidt uklart, hvad det er. Men det er i hvert fald ikke en rationaliseringsinvestering, så havde der været tale om besparelser. Tvangs- og velfærdsinvestering kan man ikke foretage beregningen på. Hernede kan vi se, at vi har investeringssummen her, vi har skrabværdien her, vi har antal leveår her, vi har vores indtjening, nettobetalingsstrøm, intern rente hernede, som er beregnet på baggrund af nettobetalingsstrømmen. Vi har tilbage diskonteringsfaktoren, vi har nutidsbeløbene, altså beløbene i år 0 kroner, og endelig har vi en kapitalværdi, som i dette tilfælde er negativt. Negativ, det vil sige, at investeringen er ikke lønsom. Den skal ikke gennemføres med disse nuværende forudsætninger. Det var i første omgang det. Kapitalværdien er altså den værdi, de nettobetalinger, de har, når de er tilbage diskuteret med en given kalkulationsrente. Så vi kan se, at vi har kalkulationsrenten 16%, relativt høj, og vi kan se, at den interne rente er under kalkulationsrenten, så det investeringen smider af sig, er altså mindre end vores kalkulationsrente. Vi får ikke opfyldt vores krav til kalkulationsrenten. Derfor bliver kapitalværdien mindre end 0. Hvis kapitalværdien er 0, vil investeringen være lønsom, lige præcis lønsom, og det vil sige, at vi får den forrentet med vores kalkulationsrente, og den interne rente vil i så fald også være 16,0. Det er lidt vigtigt at bemærke sig, at de her nettobetalinger bliver tilbage diskonteret til år 0 af to årsager. Dels er det store investering finder sted her, og dels skal man tage beslutningen om, at man skal, om hvorvidt man skal investere eller ikke på det her tidspunkt. Så det er egentlig meget relevant at få det ført tilbage til nutids kroner, det vil sige år 0 kroner. Nu vil jeg gå over og så vise dig, hvordan man foretager selve beregningerne. Jeg vil gøre tingene efter på min egen måde, og det er en måde, hvor jeg bruger Excel og dens funktioner fuldt ud. Og dels prøver jeg at gøre det så nemt, hurtigt og sikkert i brugen af Excel som muligt. Jeg starter fra starten af med investeringssummen, og den finder jo sted i år 0. Og investeringssummen, den markerer en udbetaling, så jeg laver lidt minus. Og dermed en parentes. Og investeringssummen består af anskaffelsesprisen plus hjemtagelsesomkostningerne plus installation og indkøring. Sådan der. Det var en til investeringssummen. Så skal vi have
skrabværdien, og jeg laver bare lige et streg, og så går jeg op og klikker på minus 100.000. Sådan der. Min indtjening kommer første gang i år 1. Min indtjening består dels af et dækningsbidrag her, men der er også nogle årlige vedligeholdsomkostninger, som jeg er nødt til at fratrække. Så jeg siger egentlig bare lige med dækningsbidrag minus årligt vedligeholdsbidrag. Sådan der. Og for at ikke gøre det alt for besværligt, der er jo ikke alle indbetalinger er indtjeningsbeløb er lige er det samme. For alle årene tager jeg bare lige med. Og så hele vejen ned af. Hvis det nemmeste. Sådan. Nettobetalingsstrømmen findes ganske simpelt ved at tage investering og skrab på værdi og lægge det sammen med indtjening herover. Sådan der. Så kopierer jeg bare Control Copy, markerer der hvor jeg skal sættes ind, og jeg klikker indsæt specielt, jeg skal sætte ind formler. Sådan der. Så kommer jeg til min diskonteringsfaktor. Før jeg går i gang med den, vil jeg lige lave min rente her. Og når jeg laver renten, så vil jeg altid gøre det, at jeg tager min kalkulationsrente herover, der står 16. Og så tager jeg lige og siger, at det er dermed 100. Sådan der. 0,16 svarer til, at der står 16%. Diskonteringsfaktoren er en potensberegning, som laves sådan her. Potens 1 plus så vores kalkulationsrente, og den celle låser jeg ved at sige F4, og så siger jeg semikolon minus, fordi jeg skal tilbage diskutere, altså tilbage i tiden, og så går jeg over og trykker på 0 herover. Lige i den første potensberegning skal jeg 0 over tilbage, og så bare enter, så får jeg en her. Og det samme her, så tager jeg lige og kopierer Ctrl C, markerer derovre det skal sættes ind, og jeg klikker ind til speciel form og sætter ind OK. Så har vi en potensberegning her, og jeg tror lige jeg tager en F2 for at kigge med den rigtige. Potens 1 plus 0,16 i minus 5. Det ser rigtig ud. Kapital, nutidsværdien findes ved at sige nettobetalingsbeløbene gange med diskonteringsfaktoren. Og bare helt vejen ned af Ctrl C. Okay, hvor det skal sættes ind. Højreklik, indsæt specielt, formler, OK. Sådan. Og kapitalværdien vil være en simpel autosum af de her beløb. Min interne rente finder jeg ved at bruge funktionen IA. IA, jeg skriver det bare, parentes. Og så markerer jeg det beløb, der skal med her. Og man skal altid starte med en udbetaling. Og så trykker jeg enter. Så læg mærke til, at det var egentlig min beregning af investeringen, og jeg nåede frem til de rigtige resultater. Læg mærke til for øvrigt, at investeringer har altid noget at gøre med udbetalinger, og at der så kommer nogle indbetalinger. Ikke noget med indtægter og omkostninger, kun ind- og udbetalinger. Ja, i det næste vil vi se på nogle kritiske værdier og følsomhedsanalyser. Følsomhedsanalyser handler om, hvor følsom
investeringskalkylen, ens beregning er over for ændringer i de forudsætninger, man har lavet. Meget simpelt så kunne man forestille sig, at hvis nu vi har de 25.000 der i årlige vedligeholdelsesomkostninger, så forestiller man, at det kun bliver 20.000 hvert år, jeg bruger på at vedligeholde min maskine. Hvad sker der så med investering? Ja, så er den lige pludselig lønsom. Igen, ændre på nogle af mine forudsætter hjemtagelsesomkostninger. Det kan gøre lidt billigere. 35.000, hvad sker der med min investerings? Ja, så lønsomhed, jamen investeringssummen bliver noget mindre, og investeringen bliver lønsom. Så der er nogle ting, vi kan regulere på her, for at se, hvad der sker med investeringen. Det kan være væsentligt at vide det i en forhandlingssituation. Hvor meget skal vi ændre på hjemtagelsesomkostninger eller anskaffelsesprisen, før investeringen er lønsom? Et andet begreb, som er væsentligt at kende til, er kritisk værdi. Kritisk værdi betyder, hvad skal værdien være i en parameter herop, for at kapitalværdien lige præcis bliver 0, og dermed gør investeringen lønsom. Vi har allerede beregnet en kritisk værdi, og det gør man altid. Den interne rente her er lige præcis den rente, der gør, at kapitalværdien er 0. Så hvis vi vil have en lønsom investering, skal vi have en kalkulationsrente, der hedder 15,9%. Så vil investeringen være lønsom. Så der er allerede givet en kritisk værdi her. Vi kan også sige, eksempel her, hvad skal vores hjemtagelsesomkostninger være præcist, for at kapitalværdien på investeringen bliver 0. For at lave sådan en analyse, så bruger man målsøgning. Målsøgning findes under databladet, eller under fanebladet data. Hvad hvis analyse og målsøgning? Meget simpelt, lille nuttet dialogboks her. Angiv celle, det skal være den her celle. Hvilken værdi skal den være? Den skal være 0. Og hvilke celler skal ændres? Det skal hjemtagelsesomkostninger her. Og så får vi Excel til at lave alt det svedige beregningsarbejde. Og kapitalværdien er 0. Investeringen er lønsom. Og det er den ved en hjemtagelsesomkostninger, som er næsten 5.000 mindre. Og det vil sige, et forholdsvis beskeden reduktion i hjemtagelsesomkostningerne gør, at investeringen bliver lønsom. Det er jo en væsentlig information at give sig selv. Vi prøver lige en gang mere. Den her gang, så skal vi have gjort dækningsbidraget, ændret på dækningsbidraget. Hvad skal dækningsbidraget være præcist, for at investeringen er lønsom? Vi kan se her, at når nu den er negativ kapitalværdien, så må vi sige, jamen så skal vi have nogle flere indbetalinger fra maskinen her, altså et dækningsbidrag, og det skal altså være større end de her 545.000. Rent logisk kan vi sige os selv, at når investeringen ikke er lønsom, som det ser ud nu, så må vi altså øge indbetalingerne fra dækningsbidraget for at få den godt lønsom. Men det præcise beløb finder vi igen ved anvendelse af målsøgning. Og den her celle kapitalværdien skal være 0. Og det skal den ved ændring af dækningsbidragscellen. Det vil sige, at vi skal have en lille forøgelse af vores dækningsbidrag, så det bliver til 546.352, så er investeringen lige præcis lønsom, og den har nået sin kritiske værdi. Og det kan selvfølgelig gøres med de andre også parametre her.